Kom nu, far! Jeg kommer. Sådan. Godmorgen, fru Madsen. Godmorgen, Poul. Godmorgen, Per. Godmorgen, fru Madsen. Men Per, hvad er der galt? Du ser skidt ud. Det er ikke noget. Jeg er bare lidt forpustet som en. Jeg har cyklet. Javel. Og jeg hjælper far med at træne, fru Madsen. Senere skal vi spille en fodboldkamp. Det lyder sjovt. Jeg tror min sanden, jeg vil komme og hæppe. Hør, jeg kunne tage lidt spiseligt med til pausen. Det ville være skønt, fru Madsen. Mægtigt! Må jeg gå ned på fælden og øve sammen med Benny? Gør du bare det. Hej far, vi ses. Farvel, fru Madsen. Farvel, Poul. Se her, Per. Jeg har din postsæk parat til turen. Der mangler kun lige de her par breve. Du Mille. Der er mere post, end jeg troede. Jeg bliver nødt til at være ekstra hurtig, hvis jeg skal nå at være med til fodboldkampen. Ja, den skulle du nødt gå glip af. Farvel så længe, fru Madsen. Farvel. God tur. Nej. Vi kommer sørme ikke ret langt på den måde, Emil. Kom så, Emil. Op med dig. For i dag skal jeg nemlig være det cyklende postbud. Jeg håber bare, at vi kan nå at være tilbage inden fodboldkampen. Hop, hop, hop. Ui. Kom så, Benny. Er du klar? Ja, lige straks, far. Hej, lærer Palsen. Hej, Benny. Goddag, Poul. Du kommer måske også for at træne lidt. Ja, jeg glæder mig bare sådan til kampen. Hvad er det, du laver, Benny? Skulle du ikke også træne? Det gør jeg også. Jeg udregner boldens vinkler. Hvorfor? For at vide præcis, hvor bolden skal skydes fra, hvis vi skal have mål. Det er jo en præcisionssport. Her, Poul. Du kan godt træne lidt, mens jeg laver nogle målstolper. Sådan. Det må være godt nok til nu. Kom så, Poul. Lad mig se, hvad du kan. Det her cykelsjov er ikke så tosset endda. Men jeg må køre lidt hurtigere, hvis posten skal nå at komme ud til tiden. Pas på, Emil. Hjælp! Du står og slog du der, Per? Nej, ikke særligt. For pokker, mine breve. Stakkels Emil. Slog du der? Det må I undskylde. Jeg havde så travlt, at jeg slet ikke så, hvor jeg kørte. Skidt med det. Når bare du ikke kom noget til. Forstår du? Jeg prøver at blive færdig med posten, så jeg kan nå at komme med til fodboldkampen. Jamen, det skal vi også. Kom så, Per. Vi skal have samlet de breve op, så du kan komme videre. Hvor tror du så, bolden vil gå ind? Vent lidt, far. Jeg skal lige tænke. Den side. Undskyld. Jeg vandt! Emil! Flot redning. Tak. Det var tæt på. Undskyld, jeg forskrækkede jer. Jeg hjælper far med at komme i form til fodboldkampen. Hej, Pia. Goddag med dig. Far, du må ikke stanse. Det er en god fløjte. Se.
Rump. Stil. Kom, kommer nu. Op. Ni. Op. Ni. Op. Ni. Op. Ni. Måske er det med fløjten alligevel ikke nogen rigtig god idé. Jeg vil bare ikke i træning til at løbe sådan rundt. Men med al din polititræning, så kan du blive en god dommer. Ja, dommer. Det lyder da egentlig meget godt. Paul og Benny er gået ned for at træne på fælleden. Du kunne jo tage og gå ned til dem. Ja tak, Per. Det gør jeg. Vi ses, far. Hvad slags spiller skal du så være, Per? Det må du nok sige. Forløbet prøver jeg bare at komme til tiden. Tak. Jeg smutter videre. Hej, hej. Hej, hej, Per. Far, altså. Ja, det må du undskylde. Åh, undskyld, Benny. Hej, Louise. Hej, Louise. Hej, allesammen. Hvad er det, du har med? Min fars trafikkegler. Måske kunne vi bruge dem til at øve os i at drible. Godt, for så vælter far mig ikke hele tiden. Benny, så slem er det ikke. Kom nu. Så stiller vi dem op. Hvor har jeg gjort mine benbeskytter og målstolper? Nej. Hvorfor skal alle de dumme får nu stå i vejen? Min badbold! Nå, så det var der, du gemte sig. Hop, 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 hop. Hej, grib! Wow! Hvor var det flot, Per. Tak. Au, Benny. Ja, jeg er snart færdig. Hvis jeg sætter den her. Altså, Benny. Og så den her. Jeg vil altså også gerne prøve. Ja, vi har ikke hele dagen. Vi er nødt til at have en præcis afstand imellem dem. Nej. Vi er sørme sent på den, Emil. Kampen begynder snart. Nå, der er vist ingen hjemme. Hvor må de så er? Der er de. Jeg må se at fange dem. Det her brev kunne være vigtigt. Nej. Jeg er punkteret. Det var lige det, der manglede. Bliv der, Emil. Nisha, et brev. Tak for det. Selv tak. Ej, mor. Har du set Per løbe? Emil. Jeg tror, det er meget mere anstrengende at dele post ud, end det er at spille en hel fodboldkamp. Kom så med jer. Nu skal vi til at lave hold. Lad os se. Dr. Grøn og Sara, Louise, Benny og Palle. I kan godt være det ene hold. Og Nisha, Mira, Billy og Paul. I så det andet hold. Men hvor, far? Vi kan ikke begynde uden ham. Ja. Nu er det for sent, Emil. De bliver nødt til at starte uden mig. Hør så. Dr. Grøn, du skal holde øje med Paul.
Ja, vel, Benny. Og Sara og Louise, I skal sørge for, at jeg får plads til at løbe med bolden. Det er det, okay. Benny. Og far, du skal sørge for, at det andet hold ikke får mål. Ja, ja da. Er alle klar? Ikke helt. Vi skal lige lave et par opvarmningsøvelser først. Kom nu, far. Hvor er du? Kom så, Emil. Vi skal nå det. Det må jeg sige. Far, så kom du. Det havde jeg jo lovet, ikke? Ui. Det var en flot kamp. Godt spil. Ja! Ja, ja, ja. Vi kunne ikke have klaret det uden far. Nej, Per. Hvor har du lært at spille sådan? At cykle ud med posten i dag er den bedste fodboldtræning, man overhovedet kan tænke sig. Ja, det må man sige. Du var den bedste. Wow!